Hej med dig. Jeg vil fortælle lidt om refugierne dengang. Jeg er blevet spurgt, hvordan det er at få plads i højsæsonen. Det er juli og august. Jeg selv er gået i september. Juli og august er der, hvor der selvfølgelig er mest pres på. Jeg har dog ikke hørt om nogen, der ikke kunne få plads, inden det er privat eller offentligt. Nogle steder har jeg oplevet, der var telt, man kan sove i. Og hvis det er helt umuligt, så er der ofte bed and breakfast eller noget andet, så er det selvfølgelig ikke til de meget lave priser. Typisk så koster det om alt fra 5-7 euro op til en 8-9 euro at få en overnatning på refugierne. Nogle enkelte steder er det ganske gratis overnatte. Der betaler man så en donation, det står der også på. Det vil sige, at du lægger det, du har råd til, eller synes det er det værd osv. Et enkelt sted, jeg har været på i Granon, det er byen lige før, hvad er det nu, det hedder? Det kan jeg ikke huske lige nu. Der står pengekassen, eller hvad hedder det, kassen står åben, og så står der på et par sprog, spansk og tysk og engelsk, at læg, hvad du har råd til, og tag, hvad du har brug for. Og det er jo den totale tillid til folk. Støt stedet rigtig godt, hvis du har mulighed for det, og det er et super hyggeligt sted, og man bor inde i kirken, hvor jeg lige vil sige, oppe i koret næsten, og i prisen er der faktisk også mad med. Det eneste, man skal gøre, det er at hjælpe til med at lave den. Super hyggeligt sted. Andre steder på turen er der køkkener, som man kan bruge. Det er der ikke alle steder, men de fleste steder med kogegrej. Flere steder er man med til at lave mad, og som man enten betaler eller ikke betaler til. Andre steder er køkkenforholdene ikke specielt gode. Der kan man så gå ud og spise og så videre. Det bestemmer man jo selv. Standarden på refugierne svinger selvfølgelig meget. Det værste, jeg har oplevet, er i det sted lige før Burgos, som hedder San Juan de Ortega, hvor den salige José María, som var præst der indtil for få år siden, hvor han døde af alderdom, huserede sammen med sin søster, så vidt jeg husker det var. Alle, der har været der for indtil 2-3 år siden, har smagt hans forfærdelige hvidløgssuppe, som man var tvangsindlagt til at spise, men stemningen var så god, og suppen var så stærk, så den flåede emaljen af tænderne. Og han fortalte alle de her lignelser, som garanteret ikke passede halvdelen af dem. Altså hvad han ikke har oplevet af spændende ting, det er ikke værd at skrive om, eller så er det værd at skrive om. Han har oplevet folk, der har manglet arme og ben, og så er de kommet tilbage efter den her tur, og så er benene jo vokset ud igen, eller i hvert fald blev fra at være defekte til at være fuldkommen raske igen. Men historien var ikke kedelig i hvert fald, det er helt sikkert. Men stedet var et maling hængt i flager på væggene, det var lige før fugten drev ned af væggene, vandrører var rustne, der var ingen varmt vand, toiletterne var uden bræt, i hvert fald den dag jeg var der, og det hele taget var det noget værre, senge knirke osv., men stemningen var fed. Og sådan er det altså nogle steder at springe op og falde ned på det. Altså det er en del af, og så kan man kalde det charme, men det er en del af det at gå. Man tager det, man bliver tilbudt, og man skal ikke i min optik ikke klage over noget som helst. Altså det er så latterligt billigt, så det er en del af charmen. Og nogle gange, så er man heldig, så er det næsten 4 stjerner, og så er det det blødeste, sådan IKEA-sengeragtigt. Og masser af varmt vand til badene og så videre, ikke? Og det er lige før der er varme på radiatoren og alt det her, så sådan kan det være så forskelligt. Nogle steder får man tilbudt te og kage eller biscuits. Det er der i, jeg tror det hedder, husker så vidt jeg husker, i Rabanal, som ligger et engelsk refugie lige bag kirken, hvor som er engelsk, jeg har engelsk drevet, så hvor de serverer te klokken 5, og der er hjemmebagte småkager. Det er helt fantastisk, og sådan er det så forskelligt. Så nyd det, når det er super godt, og være taknemmelig over, at der er nogen, der gider det her for dig i virkeligheden. Men som sagt, det svinger meget. Det er vist, hvad der er at sige om det. Man kan ikke bestille på, i forvejen, i hvert fald de færreste, så vidt jeg ved. Om de tager max, så vidt jeg husker, op til 8, hvis man går i grupper.
Man må ikke have hund med. Man kan lade den sove udendørs, så vidt jeg ved. Man må ikke have hund med indendørs. Flere steder må man have hest med, ikke indendørs, men er der båse, som kan serveres. Og cyklister er lige så velkomne som gående. Der er heller ingen forskel på det. Husk at få stempel alle steder, når du går ind og overnatter. I nogle byer kan du også få det på kroerne, eller ikke på kroerne, på caféerne, og andre steder, også i kirkerne. Det bestemmer du selv, men som minimum er det i hvert fald der, hvor du overnatter. Og flere steder kan du selvfølgelig også købe nye pilgrimspas, hvis du løber ud, eller hvis du mister et undervejs. Men husk nu at passe godt på det, især de sidste 100 km, for det er kun, hvis du har stempler det sidste stykke tid, eller fra de sidste 100 km, at du får det der credential, når du kommer ind til Santiago. Det er nemt at finde refugierne undervejs, synes jeg. De fleste ligger, dem jeg har lagt mærke til, måske derfor, lige ud til Caminoen. Enkelte kan selvfølgelig godt ligge lige bagved eller rundt om, og i de større byer kan det selvfølgelig være lidt svære at finde, men i de store hele, så er det ganske nemt. Og ellers er der, jeg synes, der er skilte alle vegne til, at der ligger refugie her, og så nej, der er ikke nogen problemer med, at man går forbi det. Så skal man være meget træt i øjnene i hvert fald. Ja, men vis respekt, når du kommer frem. Husk at have ørepropper med, når du går i seng. Der ligger jo op til 100 hvert sted, måske nogle steder selvfølgelig kun 10-12 stykker. Men så der er jo naturligvis en vis larm. Tag hensyn til andre, pak din rygsæk, så den er klar om morgenen, så du ikke ligger rode med en masse ting om morgenen, når du står op klokken 5 eller sådan et eller andet 6 stykker. Du vil opleve mange står op klokken 5 om morgenen netop for at komme først til det næste sted for at få den bedste plads og så videre og så videre. Men ja, det vælger du selv at finde dig selv ud af din egen rytme i hvert fald. Husk ørepropper, det er vigtigt, når du er afsted på sådan en tur. Du mister nogen undervejs, og du sover sammen med folk, der snorker, taler i søvne, skal op og tisse om natten, hoster og hakker osv., og sengen, der knirker, som sagt. Så, men god tur, ha' det godt, hej.